I starten af 1800-tallet, der boede borgerskabet og arbejderklassen sammen i det centrale Horsens omkring Søndergade og Åboulevarden. Men fra midten af 1800-tallet, der kom en vældig vækst i indbyggertallet i Horsens, og folk kunne ikke længere være inde i den gamle bykerne. I første omgang så var det borgerskabet, som flyttede ud og etablerede sig i for eksempel på Gasvej i store villaer, senere ude på Næsset. Arbejderklassen begyndte også her i slutningen af 1800-tallet at etablere sig i egne kvarterer. Det kvarter, vi står i her, centreret omkring Villavej og en Bøjsensgade, Bredegade og Nyhavnegade her, det blev startet af redaktøren på Horsens Folkeblad, Emil Bøjsen, i 1890, hvor han tog initiativ til sådan et kvarter, inspireret efter engelske havebyer, hvor også arbejderklassen skulle få råd til at bo i villalignende ejendomme.